Okay, så skulle man gøre sådan der. Yes, så bliver det 2. Og så tror jeg, det var vigtigt, at man slog på den nederste og ikke den øverste. Yeah! Okay, velkommen tilbage, gutter og putter. Mit navn er Fundok, og i dag, der spiller vi Life in the Woods Renaissance. Yahoo! I dag, der skal vi lave meget. Men prøv lige at se her, hvad jeg har lavet. Ja, jo. Jeg har da udvidet vores farm her, og fået et stakit op. Og jeg har faktisk også prøvet at male stakittet med det, vi fandt sidste gang. Black granit, eller sort granit. Jeg ved ikke helt, om jeg synes godt om det. Det er den her blok, hvis nogen skulle være i tvivl. Jeg synes, det ser lidt sådan... lidt for ydre rum-agtigt ud, hvis det giver mening. Jeg har også fået sat 2 pæle her. Den ene der, og den anden der. Dem synes jeg, de passer egentlig meget godt. Især til den her farve af træet. Og så har jeg har fået lavet det, som jeg ikke synes så særlig godt ud. Angående der, jeg har fået sat nogle trapper op der også. Og så har jeg et æbletræ. De er vist ikke færdige endnu. What? De er ellers røde. Og så har jeg fået sat sådan nogle skilte. Oak Wood Label. På. Og så har jeg altså begyndt at... jeg har begyndt at sige, hvad for nogle der... Eller sætte sådan nogle labels på, så jeg ved, hvad for nogle crops det her det er. Så har jeg lavet mig strawberry pie. Og det... Og det lavede jeg sådan her med en strawberry og noget sukker. Eller noget jordbær. Og så det her dough. Det der dough der, ikke? Det er altså bare virkelig svært at lave, fordi jeg skal i hvert fald at lave meget af det, fordi jeg skal have en spand vand. Jeg har også lige lavet sådan en dørmåtte, som også lukker døren efter mig, når jeg går ind. Og så har jeg fået lavet de der hylder. Så når jeg er færdig med værktøj, sætter det bare ind. Og så hvis jeg for eksempel nu, når jeg skal lave noget dough, så skal jeg vist bruge en mixing bowl. Og så skal jeg bruge noget flour og noget salt. Og så hvis man lige mixer alt det sammen med vand, så får man altså dough. Men hver gang, hvis jeg skal lave meget af det, så skal jeg så ud og hente noget mere vand. Så hvis nogen af jer har en god idé til, hvordan vi kan gøre det, eller hvordan jeg kan gøre det uden at hele tiden skulle hente mere vand, så må I meget gerne fortælle mig det. Det er jeg meget interesseret i at høre på, for ellers så er det noget af en... Ellers er det noget af en ting, man skal igennem hver gang. Så det gider jeg ikke rigtig. Og man skal egentlig bruge det der dough til ret meget. Prøv at se, jeg kan lige prøve at trykke U på dem. Se, 23 opskrifter har den altså. Hvad er det? Her. Nå, men i dag, der har vi altså et projekt foran os. Faktisk 2. Jeg sagde sidste gang, at vi kunne lave sådan en fiskefælde. Og det kommer så an på, om vores cotton crops her er færdige. Det er det ikke. Det tager en evighed. Okay, så vi kan ikke begynde med det projekt. Men jeg har faktisk også et bedre projekt at gå i gang med. Fordi jeg gad godt at have sådan en backpack. Og sådan jeg får sådan en backpack der, det er jo, at man enten skal bruge læder eller burlap. Og jeg vil gerne bruge burlap. Det kommer altså fra jute fiber. Og jute fiber får man faktisk for sådan nogle ferns. De er i sådan nogle, hvis det er vanilla Minecraft, så er de sådan nogle spruce wood biomes. De der ligner små juletræer. Så jeg tænker, at vi skal gå på opdagelse. Og vi skal faktisk have, at det skal blive nat. Fordi at man skal måske bruge bone meal, hvis man ikke er heldig at finde nogen af dem. Fordi de skal være 2
2 blokke høje. Det må ikke bare være de små, det skal være de 2 blokke høje. Og hvis man finder en af de små, så kan man putte bone meal på den, og så bliver den 2 blokke. Lige nu der leder jeg efter en båd. Det har jeg så ikke noget af. Må jeg da bare lave en. Sådan der. Og så tænker jeg, at vi faktisk kan sejle. Er det den vej? Jeps, det er det ikke. Jo, det... Hvor blev min båd nu af? Det var den. Okay, det var mærkeligt. Jeg har også plantet et træ herude på den der lille ø. jeg synes lige, at øen den fortjente et træ. Farvel hjem. Så går vi på opdagelse igen. Og den her gang med et virkelig godt mål, hvis man kan sige det. Og der er stadigvæk, der er en haj der. Det er altså ikke godt. Og en hval. Hvad sker der, hvis man dræber en hval? Hvad får man ud af det egentlig? Eller en haj for den sags skyld. Jeg tror, at hajerne angriber. Der er en masse fisk. Vi kan lave et akvarie. Jeg har også et andet projekt faktisk. Fordi at når jeg går her og plukker alle mine planter. Hedder det plukke? Høster alle mine planter. Så går jeg og får en masse idéer på forskellige film og bøger, jeg kan skrive. Så jeg gad virkelig godt at have sådan et udhus, hvor jeg havde en lækker udsigt, og hvor jeg kunne sidde med en dejlig kop kaffe eller en kop juice, og så bare sidde og skrive en masse, en masse historier. Hvad har jeg nu fået trykket på? Okay, sådan der. Det er ikke helt nemt. Det er ikke helt nemt, når knapperne er bundet til det samme. Så jeg trykker på den ene knap for at få de der terner væk, og så stopper videoen. Fedest. Nå. Nu er vi her ved de her, hvad var det der? Firwood? Var det det hed? Lad os lige gå op og se. Ja, Firwood. Okay, så nu skal vi altså på... cotton. Det vil vi gerne have, så vi kan få noget string. Okay, så vi skal... Se, sådan nogle her. Præcis. Sådan nogle der føns skal vi have. Men den der er ikke god nok, for den skal være 2 blokke høje. Sjov. Spørgsmålet er, om der findes nogen ude i den vilde natur, eller om vi faktisk skal have noget bone meal for at få de der 2 blokke høje ferns. Men vi har ikke kigget særlig meget, så vi kan godt lige rende lidt rundt og prøve at se, om vi ikke kan finde. Men der er dem der, og det er et godt tegn. Så mangler der mange af dem faktisk. Der er vildt mange af dem. Men der er ikke nogen 2 blokke høje. Så kan det godt være, at man skal bruge en bone meal. Okay, men det kan godt være, at vi lige skal vente til natten kommer, og så måske lige slagte nogle skeletter, hvis vi kan det. Jeg skulle have taget en seng med, faktisk. Der. Den der. Yes. Og I behøver ikke at skrive i kommentaren, når jeg går forbi i sådan en busk. For det har jeg set lidt af. Men det gør ikke så meget. Det er bare, jeg kan ikke... Nogle gange så er det lidt forvirrende, for, når man spiller, fordi at så går man bare lige forbi uden at høste. Og det er fordi, jeg slet ikke ser dem. Hvad er det her? Sådan en mushroom. Okay, men jeg tror, jeg vil vente til nat. Og så vil jeg dræbe nogle skeletter. Så er jeg tilbage om bare 2 sekunder. Okay, jeg har fundet et skelet. Så nu må vi se, om han vil lade livet endnu en gang. Det er lækker. Hvorfor lægger det så meget? Var det ikke et... Jo, det var det. Fedest. Okay, nu har vi altså sådan en der. Jeg kan ikke se noget som helst. Det lægger sygt meget. Hvorfor lægger det? Er det fordi, det er nat? Mærkeligt. Vi har sådan en fern der. Okay, sådan der. Så lad os lige se. Bone meal. Lad os lige plante den der. Okay, så skulle man gøre sådan der. Yes, så bliver det 2. Og så tror jeg, det var vigtigt, at man slog på den nederste og ikke den øverste. Yeah! Jute stock. Nice. Der fik vi kun en. Det var lidt noget. Genialt. Man skal mindst have 8 for, at det overhovedet
give nogen belønning, så jeg skal faktisk bruge rimelig meget bone meal. Okay, men så er der ikke andet at gøre, end at gå lidt rundt og dræbe nogle skeletter. Så jeg vil være tilbage om bare 2 sekunder. Okay, så er det ved at blive morgen igen. Og så tænker jeg, wow, nu har Fundok altså bare virkelig fået mange knogler fra diverse skeletter. Nope. Jeg fandt alle andre mobs end skeletter. Jeg fandt et til skelet. Ellers så fandt jeg hekse. Jeg fandt enderman. Dræbte lige nogle køer og nogle kyllinger. Og så fandt jeg spider. Og ja, det var næsten. Og creepers. Men selvfølgelig ikke nogen skeletter. Andet end en. Så det var lidt uheldigt. Men vi har 3 mere, vi kan prøve med her. Så nu skal vi bare lige finde sådan nogle ferns. Der har vi nogen. Dut. Yes. Kom nu, giv mig mange. Yes. Og den aller sidste. Boop. Yes. Hvor mange har vi? Vi har 12. Nok til sådan en hvad var det, de kaldte den? Nok til jute fiber. Nej, det er forkert. Nok til sådan en der. Bundle jute. Det var det var. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde hjem overhovedet. Jeg tror, det er den vej, er det ikke det? Giver det ikke meget mening? Det skulle gerne være nord. Det er det også. Nå ja, der står en crafting bench. Lad os lige gå hen til den og få lavet en båd, fordi at min seneste båd, den ødelagde. Det er ikke så godt. Der har jeg her. Så man kan ikke bare svømme over. Hvad er det her? Er det bare en farve? Det er bare en farve. Lime dye. Cool. Vi tager en båd. Og så sejler vi. Sådan der. Vi hopper lige ned i båden, du. Okay. Fik noget sukker ud af det der. Jeg fik også... Nå, det så jeg nok. Men nu har vi et enderpearl. Hvad kan man egentlig bruge en enderpearl til? Vel, det er normale. Wow. Okay. Voidstone. Coolio. Nå, men vi må lige finde vejen tilbage. Der er blæksprutter. Så det man egentlig skal gøre med det her jute fiber, eller bare det her jute, hedder det ikke det? Jo, jute stalk, whatever. Det er, at man skal crafte til en blok, og så skal man altså putte det ned i vand, og så skal man lege en leg. Og det er ventelejen. Det tager vist en Minecraft-dag, tror jeg, for den er helt færdig og gennemblødt og klar til at være jute fiber. Og så med jute fiber, der kan man altså lave string, eller man kan lave burlap. Og burlap kan blive brugt ligesom læder. Så kommer vi hjem igen. Yay. Og jeg har fået en idé, faktisk, til vores hus. En lille ting til vores hus her, hvis vi lige hopper ud af den ødelægges. Ja. Der er ikke noget nyt i det. Jeg tænkte, man kunne måske lave sådan nogle pæle ned her. Som stolper. Det er måske en idé. Hvem ved? Skal vi se, om den her overhovedet er kommet længere? Nej. Den har været i en unloaded chunk. Galt, det tager lang tid. Sådan der. Vi har nogle ærter. Lækkert. Hvad er der? Det ved jeg ikke. Sådan nogle små grønne nogen. Sådan der. Ej, hvor lækkert. Og hvad med den her? Er den også færdig? Nej, det var den ikke. Hvad var det her var? Det var tomat. Nå. Okay, men så lad os lige gå ind i vores lille skur her. Få lavet en enkelt. Det var ikke meget, vi kunne få lavet. Fordi jeg skal nok samle nogle flere... Hvad hedder de? Knogler. Så skulle man gøre sådan der. Se, så står der nede her i højre hjørne. Så står der retting. Og der skal stå rettet, når den er færdig. Den er på 0%, så det er jo bare egentlig at lege ventelejen.
Og det er det egentlig også med de her planter. Vi har selvfølgelig en her, som vi lige kan bruge. Boop. Hvor meget string har vi egentlig? Vi har 2. Så vi kan faktisk lave... ja, det giver jo mening. Nå, ja, det var 3. Sådan der. Så har vi 4. Så kan vi lave en fiskestang. Jeg vil ikke bruge den, fordi at jeg kunne godt tænke mig at lave sådan en her. Ej, der skulle putte 3. Okay. Men så kan vi se, hvad vi fik af dem her. I mellemtiden. Om vi fik noget nyt. Vi har fået noget nyt. Skallion. Hey, kan jeg egentlig gøre noget med dem her? Nej. Der skal man bruge de der ferns, så det var lidt svært. Og cabbage. Lækkert. Dem skal vi plante. Jeg har så ikke jeg har ikke mere plads i min lille have her. Så spørgsmålet er, om jeg skal... Jeg kunne godt dreje min have, men det vil måske se dumt ud. Hvad? Det må vi lige finde ud af, hvad alverden vi skal gøre ved det. Jeg har noget mere her. Det tror jeg faktisk, vi har. Raspberry har vi. Blueberry. Har vi det? Tomato. Blackberry. Raspberry. Strawberry. Candleberry. Nej, vi har ikke blueberries. Okay. Blackberries har vi. De er lige der. Den kan vi faktisk plante her. Lækkert. En hel række. Raspberries havde vi også. Der har vi en hel række af. Så kan vi faktisk bare lige spise den. Det man også kan gøre... undskyld. det man også kan gøre med det her raspberries, det er simpelthen at juice den. Man får en halv der, men man får en hel der. En helt sådan nugget. Så det er lidt bedre at gøre sådan en og så skal man da huske at hænge sin juicer på plads, når man har brugt den. Okay, men jeg vil lige... Ja, så kan vi dresse... snart færdig. Jeg vil lige lege ventelejen, og så vil jeg vende tilbage om bare 2 sekunder. Okay, så er den blevet færdig. Se, nu står der Reddit. What? Dernede i højre hjørne. Og, wow, okay, vi fik faktisk ret meget, men vi fik 14. Okay, så det man simpelthen kan gøre med det her, det var jo så enten at lave burlap, eller lave string. Og jeg kunne godt tænke mig burlap. Skal vi se, hvor meget vi kan få ud af det? Vi kan få 3. 3 plus 4. Kan vi... Mangler lige 1. Det tror jeg godt, vi kan. Fordi jeg tror, jeg har et eller andet sted. Yes. Sådan der. Ups, forkert tingest. Så kan vi altså få lavet en rygsæk. Yay! Wow. Okay, man kan give den navn. Det var ikke det, jeg ville. Jeg vil bare åbne den. Yay! Press shift. Og så kan man gøre sådan her. Nu trykker jeg på shift B. Og så kan man putte den derind. Og så hver gang jeg trykker på B, så åbner den min backpack. Det er da smart. Så har vi en lille rygsæk på. Prøv lige at se. Hvor er det fedt. Hvor er det fedt. Juhu. Ups. Forkert knap igen. Okay. Det næste, vi så skulle dagens mission gik ud på, det var jo så at lave den her trap ting. Og jeg har lige præcis 2 jute fiber tilbage, så vi kan lave en tredje string. Og så mangler vi stort set bare en kiste. På det, der skal vi lige have noget wood her. Hvis jeg lige... gør sådan der. Nej, string skulle vi bruge. Sådan. 3. Vi kan bruge det der. Bup. En kiste på vej til mig. Julemand. Sådan der. Okay, det kunne vi ikke. Hvad mangler jeg? Jeg mangler nok pinde. Sådan der. Nope. Hvad mangler jeg nu?
Var det ikke sådan her? Jo. Fish trap. Juhu! Okay, men så kan vi prøve at se om... jeg tror, hvis vi sætter den der... No. God dang it. Okay, så vi skal faktisk også have... Så den virker ikke bare sådan der. Det gjorde den i gamle dage. Der skulle man ikke have bait. Okay. Det ser ud til, at det bare er en hver fisk eller tofu. Men det er synd, vi ikke har soja endnu. Det gad jeg ellers godt at have, for der kan man lave sygt meget. Okay. Og en string selvfølgelig. Så jeg skal faktisk have en fiskestang. Hov. Den der ene er mature. Hvor meget kan vi lave? Vi kan kun lave en, kan vi ikke det? Hvor meget får vi? 2. Det er også perfekt. Så kan vi lige lave en fiskestang. Her skal man vel ikke have bait på, skal man det? Det tror jeg ikke, man skal. Jeg ved det ikke helt. Fishing rod. Så ikke sådan noget. Der er ikke nogen forskellige fishing rods, så jeg tror det ikke. Den ser da anderledes ud, gør den ikke det? End hvad den plejer at se ud, den der tings der. Eller så er det bare mig. Wow! Et chok! Nå ja, det er fordi vi er i 1,7. Så kommer der ikke de der plask rundt om, så er det sådan lige pludselig, tal ordentligt, lige pludselig, at den dypper ned og siger blup. Og så skal man altså bare være hurtig. Linen bliver væk, hvis jeg kigger der noget af. Men det er meget sådan fredeligt, egentlig. Bare lige kigge ud på træet, og så står man bare her og fisker lidt. Selvom det kan godt tage sin tid. Men vi har 1 fisk. Jeg skal bruge mange fisk. 2 fisk. Mangler jeg bare lige den sidste. En herring. Og en snapper. What? Jeg fik en... man kan få knogle for at fiske. What? Ej, hvor nice. Så kan vi få mere jute fiber. Eller mere jute stalk. Hvad var nu det, vi fik? Men det var også en fisk. Ej, var der mange forskellige fisk. Hvor fisket? Ej, det var ikke sjovt. Okay, men hvad skal vi så... men så skal vi have string igen. Jeg kan lige lave den her til en seed. Men det er faktisk intet problem nu, fordi nu har vi sådan en her. Butterbum. Og så hvis vi lige gør sådan der. Sådan. God dang it. Mature. Sådan der. Så kan vi altså få 2 string ud af det. Og vi kan også lige få en seed. Og så hele den her række faktisk fyldt. Som I kan se, så har jeg puttet cobblestone derunder. Det er bare fordi, jeg var virkelig træt af at se på det her. Jeg kan simpelthen ikke få det væk. Og så gad jeg ikke at prøve med, og så var jeg bare sådan, så lægger jeg bare noget cobblestone derned. Så, det gør jeg. Fordi jeg synes, det ser meget cleanere ud. Du ved, det er sådan blåt, og så har vi farmlandet plus planter. Og det er sådan herover, der ser det bare sådan ud. Så ja, derfor har jeg gjort det sådan. Okay, men så skulle man gøre sådan der, sådan der, sådan der og sådan der. 8 af dem. Okay, og så bare det ind. Er det bare sådan? Og så er det vel også bare venteleg med den. Det er da egentlig meget okay. Jamen, kodylt. Virkelig? Nå. Okay. Så er der bare lige en anden ting, som vi så... Det kan ikke meget lys der, hva'? Som vi skal have fundet ud af. Og det er jo det her med planterne, fordi at jeg har jo fået nogle flere planter. Og spørgsmålet ligger jo i, hvordan vi skal gøre. Hvordan vi skal udvide... forkert kiste.
Blop. Den må så komme her. Sammen med den der, og den der, og den der kan godt komme derind. Så vi skal have fundet ud af, hvordan vi skal få udvidet. Og det må vi nok gøre i næste episode. Så jeg tror lige, at og så kan man lige se også med en lille rygsæk der. Yay! Så i dag der har vi faktisk fået lavet en hel masse. Vi har fået jute fiber, fået lavet burlap, så vi kunne lave en rygsæk. Vi har fået udvidet vores farm, fået stakit rundt om, og vi har fået lavet en fiskefælde, og vi har fået sat vores tools på en tool rack, så der er lidt mere orden og styr på det. Så er der ikke andet at gøre end at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Jeg håber vi ses. Hej hej. Okay, så skulle man gøre sådan der. Yes, så bliver det 2. Og så tror jeg, det var vigtigt, at man slog på den nederste og ikke den øverste. Yeah! Okay, velkommen tilbage, gutter og putter. Mit navn er Fundok, og i dag, der spiller vi Life in the Woods Renaissance. Yahoo! I dag, der skal vi lave meget. Men prøv lige at se her, hvad jeg har lavet. Ja, jo. Jeg har da udvidet vores farm her, og fået et stakit op. Og jeg har faktisk også prøvet at male stakittet med det, vi fandt sidste gang. Black granit, eller sort granit. Jeg ved ikke helt, om jeg synes godt om det. Det er den her blok, hvis nogen skulle være i tvivl. Jeg synes, det ser lidt sådan lidt for ydre rum-agtigt ud, hvis det giver mening. Jeg har også fået sat 2 pæle her. Den ene der, og den anden der. Dem synes jeg, de passer egentlig meget godt. Især til den her farve af træet. Og så har jeg har fået lavet det, som jeg ikke synes så særlig godt ud. Angående der, jeg har fået sat nogle trapper op der også. Og så har jeg et æbletræ. De er vist ikke færdige endnu. What? De er ellers røde. Og så har jeg fået sat sådan nogle skilte. Oak Wood Label på. Og så har jeg altså begyndt at jeg har begyndt at sige, hvad for nogle der, eller sætte sådan nogle labels på, så jeg ved, hvad for nogle crops det her det er. Så har jeg lavet mig strawberry pie. Og det lavede jeg sådan her med en strawberry og noget sukker. Eller noget jordbær. Og så det her dough. Det der dough der, ikke? Det er altså bare virkelig svært at lave, fordi jeg skal i hvert fald at lave meget af det, fordi jeg skal have en spand vand. Jeg har også lige lavet sådan en dørmåtte, som også lukker døren efter mig, når jeg går ind. Og så har jeg fået lavet de der hylder. Så når jeg er færdig med værktøj, sætter det bare ind. Og så hvis jeg for eksempel nu, når jeg skal lave noget dough, så skal jeg vist bruge en mixing bowl. Og så skal jeg bruge noget flour og noget salt. Og så hvis man lige mixer alt det sammen med vand, så får man altså dough. Men hver gang, hvis jeg skal lave meget af det, så skal jeg så ud og hente noget mere vand. Så hvis nogen af jer har en god idé til, hvordan vi kan gøre det, eller hvordan jeg kan gøre det, uden at hele tiden skulle hente mere vand, så må I meget gerne fortælle mig det. Det er jeg meget interesseret i at høre på, for ellers så er det noget af en... Ellers er det noget af en ting, man skal igennem hver gang. Så det gider jeg ikke rigtig. Og man skal egentlig bruge det der dough til ret meget. Prøv at se, jeg kan lige prøve at trykke U på dem. Se, 23 opskrifter har den altså. Hvad er det? Her. Nå, men i dag, der har vi altså et projekt foran os. Faktisk 2. Jeg sagde sidste gang, at vi kunne lave sådan en fiskefælde.
Og det kommer så an på, om vores cutting crops her er færdige. Det er det ikke. Det tager en evighed. Okay. Så vi kan ikke begynde med det projekt. Men jeg har faktisk også et bedre projekt at gå i gang med. Fordi jeg gad godt at have sådan en backpack. Og eller sådan jeg får sådan en backpack der. Det er jo, at man enten skal bruge læder eller burlap. Det er bare, jeg kan ikke. Nogle gange så er det lidt forvirrende for, når man spiller, fordi at så går man bare lige forbi uden at høste. Og det er fordi, jeg slet ikke ser dem. Hvad er det her? Sådan en mushroom. Okay, men jeg tror, jeg vil vente til nat. Og så vil jeg dræbe nogle skeletter. Så jeg er tilbage om bare 2 sekunder. Okay, jeg har fundet et skelet. Så nu må vi se, om han vil lade livet endnu en gang. Det er lækker. Hvorfor lægger det så meget? Var det ikke et... Jo, det var det. Fedest. Okay, nu har vi altså sådan en der. Jeg kan ikke se noget som helst. Det lægger sygt meget. Hvorfor lægger det? Er det fordi det er nat? Mærkeligt. Vi har sådan en føn der. Okay, sådan der. Så lad os lige se. Bone meal. Lad os lige plante den der. Okay, så skulle man gøre sådan der. Yes, så bliver det 2. Og så tror jeg, det var vigtigt, at man slog på den nederste og ikke den øverste. Yeah! Jute stock. Nice. Der fik jeg kun en. Det var lidt noget. Genialt. Man skal mindst have 8 for, at det overhovedet kan give nogen belønning. Så jeg skal faktisk bruge rimelig meget bone meal. Okay, men så er der ikke andet at gøre end at gå lidt rundt og dræbe nogle skeletter. Så jeg vil være tilbage om bare 2 sekunder. Okay, så er det ved at blive morgen igen. Og så tænker jeg, wow, nu har Fundok altså bare virkelig fået mange knogler fra diverse skeletter. Nope. Jeg fandt alle andre mobs end skeletter. Jeg fandt et til skelet. Ellers så fandt jeg hekse. Jeg fandt enderman. Dræbte lige nogle køer og nogle kyllinger. Og så fandt jeg spider. Og ja, det var næsten. Og creepers. Men selvfølgelig ikke nogen skeletter. Andet end en. Så det var lidt uheldigt. Men vi har 3 mere, vi kan prøve med her. Så nu skal vi bare lige finde nogle ferns. Der har vi nogle. Dut. Yes. Kom nu, giv mig mange. Yes. Og den aller sidste. Boop. Yes. Hvor mange har vi? Vi har 12. Nok til sådan en hvad var det, de kaldte den? Nok til jute fiber. Nej, det er forkert. Nok til sådan en der. Bundle jute. Det var det var. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde hjem overhovedet. Jeg tror, det er den vej, er det ikke det? Giver det ikke meget mening? Det skulle gerne være nord. Det er det også. Nå ja, der står en crafting bench. Lad os lige gå hen til den og få lavet en båd, fordi at min seneste båd, den ødelagde. Det er ikke så godt. Der har jeg her. Så man kan ikke bare svømme over. Hvad er det her? Er det bare en farve? Det er bare en farve. Lime dye. Cool. Vi tager en båd. Og så sejler vi. Sådan der. Vi hopper lige ned i båden, du. Okay. Fik noget sukker ud af det der. Jeg fik også... Nå, det så jeg nok. Men nu har vi et enderpearl. Hvad kan man egentlig bruge en enderpearl til? Vel, det er normale. Wow. Okay. Voidstone. Coolio. Nå, men vi må lige finde vejen tilbage. Der blæksprutter. Så det man egentlig skal gøre med det her jute fiber, eller bare det her jute, hedder det ikke det? Jo, jute stalk. Stalk. Og jeg vil gerne bruge burlap. Det kommer altså fra jute fiber. Og jute fiber,
får man faktisk for sådan nogle ferns. De er i sådan nogle, hvis det er vanilla Minecraft, så er de sådan nogle spruce wood biomes, de der ligner små juletræer. Så jeg tænker, at vi skal gå på opdagelse. Og vi skal faktisk have, at det skal blive nat, fordi at man skal måske bruge bone meal, hvis man ikke er heldig at finde nogle af dem, fordi de skal være to blokke høje. Det må ikke bare være de små, det skal være de 2 blokke høje, og hvis man finder en af de små, så kan man putte bone meal på den, og så bliver den 2 blokke. Lige nu der leder jeg efter en båd. Det har jeg så ikke noget af. Må jeg da bare lave en. Sådan der. Og så tænker jeg, at vi faktisk kan sejle. Er det den vej? Jeps, det er det ikke. Jo, det... Hvor blev min båd nu af? Det var den. Okay, det var mærkeligt. Jeg har også plantet et træ herude på den der lille ø. jeg synes lige, at øen den fortjente et træ. Farvel hjem. Så går vi på opdagelse igen. Og den her gang med et virkelig godt mål, hvis man kan sige det. Og der er en haj der. Det er altså ikke godt. Og en hval. Hvad sker der, hvis man dræber en hval? Hvad får man ud af det egentlig? Eller en haj for den sags skyld. Jeg tror, at hajerne angriber. Der er en masse fisk. Vi kan lave et akvarie. Jeg har også et andet projekt faktisk. Fordi at når jeg går her og plukker alle mine planter. Hedder det plukke? Høster alle mine planter. Så går jeg og får en masse idéer på forskellige film og bøger, jeg kan skrive. Så jeg gad virkelig godt at have sådan et udhus, hvor jeg havde en lækker udsigt. Og hvor jeg kunne sidde med en dejlig kop kaffe eller en kop juice. Og så bare sidde og skrive en masse, en masse historier. Hvad har jeg nu fået trykket på? Okay, sådan der. Det er ikke helt nemt. Det er ikke helt nemt, når knapperne er bundet til det samme. Så jeg trykker på den ene knap for at få de der terner væk, og så stopper videoen. Fedest. Nå, nu er vi her ved de her, hvad var det der? Firwood? Var det hed? Lad os lige gå op og se. Ja, Firwood. Okay, så nu skal vi altså på... cotton. Det vil vi gerne have, så vi kan få noget string. Okay, så vi skal... Se, sådan nogle her. Præcis. Sådan nogle der ferns skal vi have. Men den der er ikke god nok, for den skal være 2 blokke høje. Sjov. Spørgsmålet er, om der findes nogen ude i den vilde natur, eller om vi faktisk skal have noget bone meal for at få de der 2 blokke høje ferns. Men vi har ikke kigget særlig meget, så vi kan godt lige rende lidt rundt og prøve at se, om vi ikke kan finde. Men der er dem der, og det er et godt tegn. Så mangler der mange af dem faktisk. Der er vildt mange af dem. Men der er ikke nogen 2 blokke høje. Så kan det godt være, at man skal bruge en bone meal. Okay, men det kan godt være, at vi lige skal vente til natten kommer, og så måske lige slagte nogle skeletter, hvis vi kan det. Jeg skulle have taget en seng med, faktisk. Der. Den der. Yes. Og I behøver ikke at skrive i kommentaren, når jeg går forbi i sådan en busk. For det har jeg set lidt af. Men det gør ikke så meget. Okay, stop. Whatever. Det er, at man skal crafte til en blok. Og så skal man altså putte det ned i vand. Og så skal man lege en leg. Og det er ventelejen. Det tager vist en Minecraft-dag, tror jeg. For den er helt færdig og gennemblødt. Og klar til at være jute fiber. Og så med jute fiber, der kan man altså lave string. Eller man kan lave burlap. Og burlap kan blive brugt ligesom læder. Så kommer vi hjem igen. Yay. Og jeg har fået en idé, faktisk. Til vores hus. En lille ting til vores hus her. Hvis vi lige hopper ud af den ødelægges. Ja. Der er ikke noget nyt i det.
Jeg tænkte, man kunne måske lave sådan nogle pæle ned her. Som stolper. Det er måske en idé. Hvem ved? Skal vi se, om den her overhovedet er kommet længere? Nej. Den har været i en unloaded chunk. Galt, det tager lang tid. Sådan der. Vi har nogle ærter. Lækkert. Hvad er der? Det ved jeg ikke. Sådan nogle små grønne nogen. Sådan der. Ej, hvor lækkert. Og hvad med den her? Den er også færdig? Nej, det var den ikke. Hvad var det her var? Det var tomat. Nå. Okay, men så lad os lige gå ind i vores lille skur her. Få lavet en enkelt. Det var ikke meget, vi kunne få lavet. Fordi jeg skal nok samle nogle flere. Hvad hedder de? Knogler. Så skulle man gøre sådan der. Se, så står der nede her i højre hjørne. Så står der retting. Og der skal stå rettet, når den er færdig. Den er på 0%, så det er jo bare egentlig at lege ventelejen. Og det er det egentlig også med de her planter. Vi har selvfølgelig en her, som vi lige kan bruge. Boop. Hvor meget string har vi egentlig? Vi har 2. Så vi kan faktisk lave... ja, det giver jo mening. Nå, det var 3. Sådan der. Så har vi 4. Så kan vi lave en fiskestang. Jeg vil ikke bruge den, fordi at jeg kunne godt tænke mig at lave sådan en her. Ej, der skulle putte 3. Okay. Men så kan vi se, hvad vi fik af dem her i mellemtiden. Om vi fik noget nyt. Vi har fået noget nyt. Skallion. Hey, kan jeg egentlig gøre noget med dem her? Nej. Der skal man bruge de der ferns, så det var lidt svært. Og cabbage. Lækkert. Dem skal vi plante. Jeg har så ikke jeg har ikke mere plads i min lille have her. Så spørgsmålet er, om jeg skal... Jeg kunne godt dreje min have, men det vil måske se dumt ud. Hvad? Det må vi lige finde ud af, hvad alverden vi skal gøre ved det. Jeg har noget mere her. Det tror jeg faktisk, vi har. Raspberry har vi. Blueberry. Har vi det? Tomato. Blackberry. Raspberry. Strawberry. Candleberry. Nej, vi har ikke blueberries. Okay. Blackberries har vi. De er lige der. Den kan vi faktisk plante her. Lækkert. En hel række. Raspberries havde vi også. Der har vi en hel række af. Så kan vi faktisk bare lige spise den. Det man også kan gøre... undskyld. det man også kan gøre med det her raspberries, det er simpelthen at juice den. Man får en halv der, men man får en hel der. En helt sådan nugget. Så det er lidt bedre at gøre sådan hov, og så skal man da huske at hænge sin juicer på plads, når man har brugt den. Okay, men jeg vil lige... Ja, så kan vi dress. Snart færdig. Jeg vil lige lege ventelejen, og så vil jeg vende tilbage om bare 2 sekunder. Okay, så er den blevet færdig. Se, nu står der Reddit. What? Dernede i højre hjørne. Og wow, okay, vi fik faktisk ret meget, men vi fik 14. Okay, så det man simpelthen kan gøre med det her, det var jo så enten at lave burlap eller lave string. Og jeg kunne godt tænke mig burlap. Skal vi se, hvor meget vi kan få ud af det? Vi kan få 3. 3 plus 4. Kan vi... Mangler lige 1. Det tror jeg godt, vi kan. Fordi jeg tror, jeg har et eller andet sted. Yes. Sådan der. Ups, forkert tingest. Så kan vi altså få lavet en rygsæk. Yay! Oh, wow. Okay, man kan give den navn. Det var ikke det, jeg ville. Jeg vil bare åbne den. Yay! Press shift. Og så kan man gøre sådan her. Nu trykker jeg på shift B. Og så kan man putte den derind. Og så hver gang jeg trykker på B, så åbner den min backpack.
Det er da smart. Så har vi en lille rygsæk på. Prøv lige at se. Hvor er det fedt. Hvor er det fedt. Juhu. Ups. Forkert knap igen. Okay. Det næste, vi så skulle, dagens mission gik ud på, det var jo så at lave den her trap ting. Og jeg har lige præcis 2 jute fiber tilbage, så vi kan lave en tredje string. Og så mangler vi stort set bare en kiste. På det, der skal vi lige have noget wood her. Hvis jeg lige... Ja, sådan der. Nej, string skulle vi bruge. Ja, 3. Vi kan bruge det der. Bup. En kiste på vej til mig. Julemand. Sådan der. Okay, det kunne vi ikke. Hvad mangler jeg? Jeg mangler nok pinde. Sådan der. Nope. Hvad mangler jeg nu? Var det ikke sådan her? Jo. Fish trap. Juhu! Okay, men så kan vi prøve at se om... jeg tror, hvis vi sætter den der... No. God dang it. Okay, så vi skal faktisk også have... Så den virker ikke bare sådan der. Det gjorde den i gamle dage. Der skulle man ikke have bait. Okay. Det ser ud til, at det bare er en hver fisk eller tofu. Men det er synd, vi ikke har soja endnu. Det gad jeg ellers godt at have, for der kan man lave sygt meget. Okay. Og en string selvfølgelig. Så jeg skal faktisk have en fiskestang. Den der ene er mature. Hvor meget kan vi lave? Vi kan kun lave 1, kan vi ikke det? Hvor meget får vi? 2. Det er også perfekt. Så kan vi lige lave en fiskestang. Her skal man vel ikke have bait på, skal man det? Det tror jeg ikke, man skal. Jeg ved det ikke helt. Fishing rod. Det ser ikke sådan ud. Der er ikke nogen forskellige fishing rods, så jeg tror det ikke. Den ser da anderledes.